Mænd elsker dimser. Når jeg er ude at optage, så er det tit, at jeg sidder med et objektiv på kameraet og et i lommen, som jeg ligesom skal skifte imellem. Og så mangler man altid et eller andet sted at stille, og man står og holder på det og det hele. Og derfor så har jeg fået en ny dims. Fordi det er jo run and gun filmoptagelser, og der skal vi jo selvfølgelig bruge sådan en her. Så der sætter vi det ene objektiv her. Det andet har vi på kameraet, og når vi så skal skifte, så tager vi den selvfølgelig nedad. Sådan der. Sætter den fast. Og så skifter vi. Sådan der. Og skal den. Sådan der. Det er sgu da smart, er det ikke?